Hvad laver du? Jeg vil gerne have den her ned her, sgu da. Han er ikke glad for. Det er han fandme ikke glad for. Ej. Hvad er det, der sker? Jeg tror, jeg døde af et hjertestop. Nej, den er nej. Oh god, hjælp. Brænder han nu? Brænd. Brænd, lille lorte havenis. Brænd for helvede. Oh, scheisse. Hvad sker der? Hvad er det her? Er det ikke din krop? Jo! Skal du røre ved det? Min! Hvorfor ligger du her omkring? Det er fordi, du sprang mig i luften med en dynamit. Nej, vi begge to! Nej, vi begge to ligger her! Nå, for helvede. Det er mine bukser! Altså, har du tænkt dig at gøre det her rent, eller skære til at kusten frem? Jamen, jeg skulle ikke tjekke, om der var mere, men jeg fjernede lige en hånd. Og... Nå, du siger ikke, du siger ikke, gør det godt nok. Er det det, du prøver at fortælle mig her? Nej, det er da ikke det, jeg siger. Det synes jeg nok, det er lidt det, du prøver på at fortælle mig, synes jeg faktisk. Indtil jeg sagde det, var du kiggede måske bare ikke lige helt efter. Nå, men det er jo bare en pæn måde at sige det på. Nu skal du ikke komme ud med de beskidte skuespil, når du bare er spændt. Det kan jeg godt se. Det er også en ord. Åh, gør det rigtigt. Ej, nej, hvor træls. Ja, så den her maskine, den følte bare lige død baby. Kan du hente en ny spand og sætte den her an omkring, fordi at hvis jeg går nogle steder, så får jeg et blodsko. Jo. Der ligger faktisk en lille skud her, kan du tage den patron med dig? Jo, to sekunder. Jeg skal bare hele tiden, bare. Du har det hårdt, bare. Jamen, det synes jeg hver tilfælde bestemt, jeg har. Det er ikke dig, der står og tør blod op efter julemanden. Det er sgu da mig, der tog nissen derfra, og sgu da, der var jo blevet gennemsmadret. Jeg kan ikke gå for julemanden, han er så aggressiv. Fuck. Nej! Ah! Fuck, du fløj langt! Du fik en machete ind i dig! Hvad sker der? Du springer hele huset i luften! Hvad laver du? Fuck, du ligger i mange dele! No shit, du springer i luften med dynamit! Du ligger også her på lidt fanget. Nej, men no shit da! Hvad fanden forventer du, når der eksploderer en dynamit? Jeg samler dig bare igen. Jamen, ja. Ja, så springer jeg altså lige de her ting i luften herinde. Hvad? Hvorfor? Så. Nej! Nå. Hvordan croucher? Prøv lige at vente. Ej! Hvad laver du? Hvordan skulle jeg ellers skille mig af med dynamitten? Ej. Jeg kan ikke få fat i den nisse. Ej! Nå, det kunne godt alligevel. Oh god! Hvad så? Jeg ser bare lemmer flyve ned i hovedet på mig. Hvad er det, du kaster ned i hovedet på mig? Og det er patroner. Nå. Hvor meget blev holdt du ude i kassen? Du får også musikken ned til dig engang. Det gad du ikke høre på, eller hvad? Jeg måske ikke, der er der tit, den var ikke så god, nej, den havde sagt. Det er en dårlig CD, du har købt til os, det synes jeg. Prøv lige at se, er du klar? Ja. Åh, god! Hvor fanden forsvandt den hen? Jeg ved det ikke, det er nem at rydde op på, må jeg sige. Hvad sker? Hvorfor stol? Hvad har stolen gjort dig, var? Jamen, de ligger jo alt sammen lige her, hvor jeg skal bruge den. Hvorfor stol? De står i vejen. Jamen, så smid mig på bordet, som et rigtigt menneske vil gøre for helvede. Hvad laver du? Der ligger blod på bordet. Jamen, så fjern det først, og så bagefter smider vi stolen på bordet for helvede. Jeg er slet ikke humør til musik mere. Der ødelagde du den. Det gider jeg slet ikke mere nu. Ja. Se, så gør vi sådan noget, som man gør i folkeskolen. Du har gået i folkeskole, godt space. Jo, men der satte vi bordene under bordet. Ja, du er tydeligvis ikke gået i folkeskole, det kan jeg da høre. Nå. På det hele. Nej, bare fordi vi havde lidt bedre stole, det skal da ikke... Du siger bordene under bordet. Hvordan er det i folkeskole? Stolene under bordet, mente jeg. Ja, men det var sent. Det var ikke det, du sagde. Se, nu er det meget bedre. Se! Nu ja, det kan jeg se. Så kommer du lige med din blodige sko. Jamen, ja. Altså, godt nok. Det er svært at arbejde med. Det synes jeg, Space. Nå,
Det synes det, jeg. Ja, det synes jeg. Skal jeg tage skoene af for os? Ja. Ej, hvad laver du? Ej! Base! Ej, men... Det var ikke min skyld. Det var... Hvis skyld var det så, bare? Nå. Jeg synes, vi skal høre noget glad. Ej! Hvad er det, du laver? Det her sted, det bliver aldrig normalt. Det skulle have hyret nogle professionelle, i stedet for os amatører, mand. Jamen, hvis jeg klarede, hvis jeg fik lov til at gøre det alene, ikke også? Nå, så du er bedre end mig lige pludselig. Hvad laver du? Ej. Spæ... Nu skal jeg også have en. Så må han lave os bare blive en flashback. Fanden! Nej! Smart nok. Nej! Ej. Hvad? Hvad har du? Ej. Det var bare, jeg havde bare fyldt en spand op med en næse, og så væltede spanden, og så der var en næse ud over det hele, altså. Må godt gå for. Tak. Jeg tror bare heller... Jeg må godt gå først. Jamen, du var jo mongol til at gå ind. Jamen, det synes sgu da fucking give mig plads, mand. Nu brænder du stolen af alligevel. Ja, men det kan vi lige så. Hvorfor smider du ikke helt ind i stedet for det pis? Hvad laver du? Hvad laver du, knægt? Hvad laver du, knægt? Der er ikke... Tror du overhovedet, vi skal brænde? Nej, vi skal ikke, men det er der problemet her. Åh! Oh, tower og... Jeg fik også sådan et tip, men fanden hvor går det? Er det for at brænde stole, eller hvad? Nej, ingen af jer tjekker det ud. Du, ej, men skal ikke brænde dem så? Ah! Har vi overhovedet 10 stole tilbage? 4? Jeg tror altså ikke, at vi skal være 10 høj. Jo, den skal. Vi har fået 4 ud af 10 nu. NAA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 A
Åh. Facepalm. 7. Stå på en stol, mens du sidder en anden stol, og der er sgu da ikke plads. Der er ikke plads, jeg skulle gøre det mere til højre her, sgu da. Ej. Åh, oh, gud. Nu kan du gøre det, du kan gøre det, du står. Åh, oh, gud. Virker det? Nej. Røv. Hvad vi ikke gør for tit. Åh, oh, gud. Og så skal jeg have en til. Så lige. Ja, tak. Og så lige. Så var lige. Ja. Så nu bliver det faktisk lidt let, det her. Ja, det kan jeg da se. Den vinder da godt nok meget til venstre. Nå, men det bliver legit lidt herfra. Begynd at bygge den til din venstre. Det bliver legit lettere nu. Ingen løg, hvad jeg siger. Det bliver meget lettere nu. Nu skal jeg bare op her hele tiden. Se! NEJ! NEJ! Det kunne jeg se, det blev meget nemmere. Se det på den lydside, du har næsten stakket der. Du var flue på en. Det kan være, du skal passe på nu. Okay, smart ass. Det giver kun ret. Hvad lavede du? Dæmmen! Du skulle bare lade være med at sagt, at vi skulle tage den, altså. Du skulle bare holde din kæft, og det var, hvis det strejfede mig en tanke. Jeg skal have en stol. Nå ja. Stol! Nå ja. Stol! Stol! Jeg stod lige bag dig. Ja, jeg var ikke sikker på, at du var klar, vel? Jeg kan virkelig ikke lide at kigge. Nej, hvorfor gør det? Hvor går du? Du er helt perfekt. Nej. Nej, det er en dårlig, den er vildt dårlig stabel. Det var det, jeg sagde. Du sagde ikke noget som helst. Det er rettigt, du har tænkt. Ja, men du er ikke, hvad du sagde. Meget bedre nu, meget bedre nu. Ja. Åh! Nej! Skal ikke
der? Hvad fuck skete der? Ej, den er fandme langt væk, den er. Eller måske ikke. Jeg kan ikke se noget, så er det færdigt bavianen her. Are you ready? Giv mig den! Ja! Jeg kan ikke mere, jeg skal skifte nu til. Det er bare den står, så får vi det. Woo! Ja! Sådan! Sådan! Lad os springe det i luften med dynamit. Ej! Lad os lige nyde det engang. Lad os lige nyde det. Ja. Hold da op. Sikke et projekt. Det er du sindssygt projekt. Ja. Åh! Jeg døde selv. Er det det, du klager over? Lad os brænde lorten.